Jeg har virksomheden Sunfactor ApS, beliggende midt på Sjælland, opstartet i 2012. Sunfactor tilbyder installation og service af solcelleanlæg. Installation på boliger, privatboliger, mindre og mellemstore virksomheder. Service på alle typer af anlæg. Vi forsøger at skabe unikke løsninger til vores kunder. Og det betyder faktisk, at jeg som installatør stort set altid betragter kundens bolig eller ejendom, som om det var min egen. Det, jeg elsker allermest med mit arbejde, det er faktisk relationen til kunden. At besøge kunden før tilbud, og besøge kunden efter installation, under installation. De relationer, jeg har med kunderne, bliver nogle gange meget tætte, og af samme grund får jeg de fleste af mine opgaver fra reference. I de 10 år, at systemet har været installeret, har vi kun haft god service fra Bjarne. Bjarne har altid sin telefon på sig, så vi kan komme i kontakt med ham. Så derved er vi også sikret, at vi kører den hele tiden. Jeg tænker, at det er svært at finde noget, der matcher det. Alle mine projekter, små som store, er jeg altid selv indover. Jeg laver selv planlægning, laver aftaler med eksterne håndværkere, installatører og deslignende. Og jeg er altid selv fysisk til stede på installationen og sørger for, at alt foregår efter aftale. Vi har valgt Sunfactor til vores installation af solceller, fordi at Bjarne, som har Sunfactor, altid er pålidelig at arbejde sammen med. Og han gør hele installationen færdig, og det var vi godt klar over, da vi indgik samarbejdet. Det, som vi allerbedst kan lide ved samarbejdet med Sunfactor, er, at det er et gnidningsfrit samarbejde, det er en installation, der bliver gjort færdig, og det er et tillidsfuldt samarbejde. Og det er meget, meget vigtigt for os. Vi har været meget tilfredse med samarbejdet med Sunfactor. Det har været en fuldstændig gnidningsfri installation. Jeg er 64 år i dag, og i princippet så kunne jeg gå på pension om nogle få år. Men jeg er meget glad for mit arbejde. Men jeg vil gerne blive ved en del år endnu, og primært serviceområdet interesserer mig.